Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the play now. Bring arms of power right to the top, yeah. We're never giving up. Fusion. Sidste gang i Beyblade. Chinka er stadig oprevet efter hans Pegasus lidet nederlag mod Ryuga og hans bag Lightning Eldrago. Chinka fortæller Kenta historien om sin barndom i hans hjemby Koma, hvor Chinka lærte bagens hemmeligheder fra sin far Ryo. Alting ændrer sig for Chinka og hans far, da Doji dukker op ved foden af Haganebjerget sammen med Ryuga, fast besluttet på at stjæle den forbudte bag Eldrago. Efter at have stjålet Eldrago, bliver Ryuga udfordret af Ryo, og en Beyblade-kamp begynder. Ryos Blade Pegasus bliver besejret af Ryuga og Eldrago. Mens Chinka hjælpeløst ser til, styrter bjerget sammen, og Ryo kaster Pegasus til sin søn. Faklen er viderebragt. Den mystiske Hyoma. Hurtigt, hurtigt, hurtigt! Hvor er alle henne? Kenta? Hvad er der i vejen? Chinka har efterladt den her! Mine venner, tak for alt og farvel. Det er et afskedsbrev. Skal det forestille at være morsomt? Men han lovede mig, at vi skulle kæmpe i dag! Hvorfor skulle han tage afsted uden at sige noget? Hvorfor, Chinka? Lige nu har jeg ingen ret til at bruge en bag. Jeg er meget ked af det, Kenta. Så hvilken vej går vi nu? Bare jeg vidste. Og i gang, så hvad gør vi så? Kom nu, lad os komme afsted. Okay, Kiyoya. Vent. Er du nu sikker på, at din kuffert er stor nok? Hvad snakker du om? Det her er den lille. Jeg havde travlt. Så det er Jinkas historie, hva'? Jinka er altid så munter. Tænker, han havde sådan et trist fortid. Hvorfor, Jinka? Jeg fatter ikke, du tog afsted uden at sige noget til os. Han ville ikke have, at vi skulle bekymre os om ham, tror jeg. Problemet er, at jeg stadig bekymrer mig om ham. Lad nu fokuseret, rødder. Så han er i landsbyen Koma, ikke også, Kenta? Det kunne han være. Det kunne han være? Hvad skal det betyde? Det er det eneste sted, jeg overhovedet kunne forestille mig, at han kunne tage hen, men jeg er ikke sikker. Hvad får du til at tro det? Når nogen har meget ondt i sjælen, er det så ikke meget naturligt, at de får en smule hjemmevæg? Tja, du skal ikke kigge på mig. Så vi finder ikke ud af, om han er der, medmindre vi selv undersøger det. Gutter, måske vi kunne sætte farten lidt ned? Madoka, vil du have hjælp med din bagage? Nej, det er helt fint. Angreb! Forsvar! Stamina! Balance! Det er lop efter B-typer, har de trænet indtil deres egenskaber har nået toppen. Det er Dark Nebula Blader Elite-troppen. Det er intet problem for min Eldrago. Det gør ingen forskel, hvad du angriber mig med. Ja, yeah, brøl, Eldrago! Ja! Det er stadig ikke nok. Han må
tilfredsstilles. Mere endnu! Mere endnu! Ryuga! Hvor stærk har du egentlig tænkt dig at blive? Behøver Jenka absolut at tage op på det højeste bjerg i landet? Det ser jeg også. Hvad er der i vejen? Kioja? Hvad så? Det er ingenting. Bare min fantasi. Jeg føler mig som et nyt menneske. Lad os komme videre. Der er ingen tid at spille. Det bliver snart mørkt. Ja, kom nu. Allerede? Bare et par minutter mere. Kenta, hvad er der galt? Det er bare en lille krampe. Nå, det var bare det. Men kan du gå? Det er bare skønt. Endnu mere bagage at slæbe på. Hvad? Hvem kalder du for bagage? Sådan skal du ikke tale til os. Hvem er du af? Hvorfor er det pludselig mig, der er skurken? Jeg er ikke jeres æsel. Mander, det ser godt ud. Okay, så lad os spise. Okay, nu kommer jeg. Ben K, du kan ikke bare tage alle dem med skænke. Jeg tager mig ikke af den slags detaljer. Du skal også spise dem med grøntsager i. Skænketiv, skænketiv. Hvorfor er det dig, der skal spise al min skænke? Nej, dig ej. Aflever du bare. Det med skænken. Skænke, skænke, skænke. Jeg er større end jer, så jeg er nødt til at spise mere. Så simpelt er det. Så spis også nogle af dem med grøntsager. Grøntsager for kaniner. Madoka har lavet det til os alle sammen. Det er den største af os alle sammen. Glem det, mand. Du kan få ro, og jeg får noget skænke. Host op med skænken, Benke. Nej, du får den ikke tilbage. Hvad betyder skænken, når alle vores sandwich er væk? Hvad? Benke. Jeg har ikke spist dem alle sammen. Jo, han har. Hvad? Min sandwich! Jeg har ikke lavet den til æber! Nu har vi ingen mad! Farvel! Fint med mig! Så vennerne skilles. Sikke en bølle! Ved ingenting! Skænketyv! Det tror jeg på! Den kan jeg bare... Så er jeg tæerne! På den anden side, så slem er han jo heller ikke, vel? Jeg ved det. Han tænker altid på sine venner. Han hjælper os faktisk meget. Som i dag. Han tager med ud for at finde Jenka. Det har han ikke behøvet, men han er bekymret for Jenka, ligesom vi er. Vi må gøre det godt igen, når vi møder ham i koma, ikke? Det lyder fornuftigt. Vi må prøve at nå dig til først at overraske ham. Booyah! Jenka? Utroligt! De to! Jeg bliver helt vred bare ved at tænke på dem. Ikke alt for smart. Præcis. Jeg snakker om dig. Du bliver så ophidset over uvæsentlige ting. Hvad? Hvad burde du egentlig lave lige nu, Benke? Finde Jenka selvfølgelig. Men det er bare fordi, at... Så tag og hold fokus på det, gider du? Eller er du kommet så langt bare for at gå på skovtur? Det må du undskylde, Kioja. Ja, ja. Kig ned! Madoka!
Beyblade Metal Fusion. Hallo derinde. Hallo. Åh. Madoka, er du okay? Jeg kan huske, at jeg faldt fra klippeafsatsen. Jeg er blevet reddet. Jeg er så heldig. Din bagage er dog hårdere medtaget. Uheldigt. Det er jeg ked af. Det er fint nok. Jeg er heldig at være i live. Meget heldig. Og hvem er du så egentlig? Han ejede os, efter vi besvimede. Mange tak. Jeg hedder Madoka. Jeg hedder Kenta. Mit navn er Hyoma. En del af mit navn stammer fra et bjerg. En anden del stammer fra et monster. Det er Hyoma. En del fra et bjerg? En del fra et monster? Det stemmer. Bare roligt, jeg er ikke nogen særling eller sådan noget. Hej. Hej. Nej, du er da ikke sporsær, vel? Nej. Landsbyen Koma. Jeg har aldrig hørt om den. Jeg kommer kun her for at samle planter fra bjergsiden. Åh, jeg forstår. Det er da skønt. Hvad skal I så egentlig i Koma? Hå? Vi skal vi skal finde nogen der. Så I leder altså efter nogen? Mhm. En meget vigtig... Kenta, pinligt. Så, hvad synes du? Jeg ved ikke. Hvad synes du? Folk siger der ikke normalt sådan noget. Hensyder til ens navn er halv bjerg, halv monster. Den fyr i hvert fald anderledes. Mhm. Og hvis man siger, at man ikke er en særling, virker man altså lidt som en særling. Det siger du ikke. Han kommer ikke tilbage. Han sagde, han ikke skulle så langt væk. Jeg troede bare, han skulle på toilettet eller sådan noget. Hyoma? Hvor blev du af? Undskyld ventetiden, men jeg har skaffet en masse mad til jer. Det var bare lækkert. Mange tak for mad. Det var så lidt. Men det var fantastisk. Du fik fanget så mange fisk på så kort tid. Og din fiskestang. Hæ? Hvordan fangede du dem? Det betyder ingenting nu, vel? Vil I virkelig, virkelig gerne vide det? Bare glem det. Vi er faktisk ligeglade. Nå, men vi skal vist også se at komme videre. Tak for al din hjælp. Fra dette sted og videre er der ingen rigtig sti, og det er mørkt selv midt på dagen. Der er giftige slanger, vildsvin og bjørne, så er I sikre på, at I kan klare jer helt alene derude? Det betyder ikke noget, for intet kan stoppe os. Hæ? Vi må og skal til Koma. Vi skal finde Chinka, lige meget hvad. Chinka. Så det er navnet på den person, som I søger efter. Denne Chinka må være en vigtig person, eftersom I er villige til at rejse hele den vej gennem de farfulde bjerge. Han er vigtig. Han er vores meget vigtige ven. Dette venskab må betyde meget for jer. Jeg vil gerne vide mere, hvis I vil fortælle mig mere om jeres meget vigtige ven. En dag dukkede Jinka op i vores by. Forskellen mellem sejr og nederlag er bladerens ånd. Du må bare aldrig glemme den fornemmelse. Hvis du har sådan en vilje til at vinde, kan du gøre dit bedste. Uanset hvor svært det er, Kenta. En bagkamp handler ikke om at besejre sin modstander. Det handler om at få nye venner ved at kæmpe sammen. Ved at bagblade med Jinka har vi alle sammen været i stand til at vokse og forbedre os. Men nu har vores ven Jinka mistet sin selvtillid, fordi han ikke kunne vinde over en gammel rival. Det er vores tur til at hjælpe Jinka. Men Jinka ville ikke have, at vi skulle bekymre os om ham. Han ville klare det her på egen hånd. Og så tog han afsted. Hvorfor? Hvorfor stoler du ikke på, at vi vil forstå dig? Hvorfor, Jinka?
Jeg håber, I finder jeres ven, gutter. Det gør jeg virkelig. Jeg blev meget berørt af jeres omsorg for jeres ven, Jinka. Hvis I ønsker det, vil jeg vise jer en sikrere vej til landsbyen Koma. Åh! Der er en flod længere fremme. Hvis I følger den langs med strømmen, kan I undgå den farligste rute. Tak. Tak for din hjælp. Han er væk. Hå? Hvor blev han af? Han forsvandt. Det er endnu en blind gyde. Hold op med at brokke dig. Lad os finde en anden vej. Bo-bo-bo! Det tager jo en evighed at finde Tinkas landsby. Bo-bo-bo-bo! Ikke bier, ikke igen! Det gjorde pænt nas. Du bor vel ikke her på bjerget, vel? Nej, jeg kommer her blot for at samle honning. Honning? Er der noget i vejen? Ingenting. Jeg elsker bier. Det betyder vel, at du ikke ved noget om Koma, landsbyen? Jeg beklager, men jeg kan ikke hjælpe jer. Må jeg stille dig et spørgsmål? Ja, klart. Er du stødt ind i nogle andre her på bjerget? Altså, som hvem? Kenta og Madoka. Det ved jeg ikke. Hvordan skulle jeg kunne kende deres navne? God pointe, god pointe. En tudefjæs på cirka den her størrelse, og en stor snudet pige, som er så høj her. I har ikke hældet med jer, venner. Jeg har ikke set nogen. Okay, så. Ikke igen? Det var en skam. Det er en blindgyde. Skal vi vende om? Det behøver vi slet ikke. Vi brasser bare lige igennem. Hvis der ikke er en sti, så lav en selv. Bras lige igennem. Bull uppercut. Hvad siger du så? Dyrk min busk. Det er utroligt. Dine kræfter kombineret med den balancetype, Bay. Jeg vil ved med, at ingen kan slå dig. Du sagde det selv, bror mand. Følg nu bare efter mig og Bull. Du lader til at vide en del. Om hvad? Om Bay. Er du også en blader? Hvad er det? Hvad er det, du snakker om? Jeg forstår det ikke rigtigt. Åh, hey, der var du, Bull. Det mener du ikke? Men piger kan da ikke flytte træstammer, kan de? Vildsvin! Dækfisk, når øj! Mand, jeg vil ønske, jeg havde Dark Bull lige nu! Nej, slem wuf-hund! Fuldstændig færdig! Hvad var det? Det hele er forbi! Gjorde jeg, tiden er kommet! Den her sti er meget lettere at gå på! Takket være Hjævma, han fortalte os, hvor det var! Han var godt nok en mystisk fyr, hva'? Ja, bare pludselig sådan at forsvinde! Hvem er det? Benkei, Kyoya og... Hjoma? Hvad laver han der? Jeg ved ikke hvordan, men jeg blev reddet! Vildsvinet blev skræmt væk, da de tre tilfældigvis væltede. Der kan man snakke om knæk og bræk. Jeg forstod det godt. Hvorfor lyver han? Hej! Kenta! Madoka! Hvordan er det gået for jer, gutter? Fint, Benkei! Og dig? Så mødes vi igen. Ja, og tak for dit råd tidligere. Det var virkelig hjælpsomt. Hvad nu? Kender I alle sammen hinanden? Ja, det var ham, der viste os, hvordan vi skulle finde den her sti. Ja, han gjorde. Jeg beklager altså, at jeg smuttede så hurtigt før, gutter. Jeg blev distraheret, fordi jeg fandt en sjælden bjergplante. Hvilken plante? Jo, i den bjergagtige en. Jeg er ikke heldet med jer, gutter. Jeg har ikke set nogen. Det var ikke det, han sagde før. Nå, men skal vi komme videre? Jeg kan vise jer den hurtigste vej. Det vil være skønt. Hvad har han gang i?
Jinka. Nu kommer vi. Jeg ved, du er der i Kummerlandsbyen. Jeg ved det bare. Hioma, hvem er den fyr egentlig? Du mødte os bare lige pludselig. Et tilfælde? Det tror jeg næppe.